잠시만 좀. 뜨거워. den er bag ved mig. Kom, skat. Er du det? Der var du. Kom så, drenge. Det er jo ikke Henrik, jeg skal gå og filme bagfra. Vel? Jeg to. Ja. Yeah. Jeg to. Kom så, drenge. Ja, kom så. Dygtig. De var godt. Sådan. Så går vi.